Velkommen til Sportsmagasinet. Det skal handle om håndbold og en meget succesrig håndboldperson, som både har haft succes som spiller og nu som landstræner for håndbold herrelandsholdet. Det er den sydfynske Nikolaj Jakobsen. Velkommen til, Nikolaj. Ja, tak. Ikke? Hvordan blev det håndbold, hvis vi går tilbage i tiden? Jamen, det gjorde det tilbage i 1982, da jeg flyttede til Sydfyn sammen med mine forældre. Og tilfældigt slog op i Fyns Amtsavis på det tidspunkt, at der var et håndboldhold lige i nærheden, som vi ikke anede noget om. Og jeg havde spillet lidt håndbold i både Thisted og i Nors inden, men det har egentlig altid været fodbolden, det handler om for mig. Så jeg skulle finde på noget andet og give mig til ud over at spille fodbold, og så synes jeg, at håndbolden havde været sjovt, og det ville jeg godt prøve at give lidt mere, give det en chance lidt mere. Så jeg tog min cykel og cyklede op til Syberg og spurgte, om jeg kunne få lov til at være med. Og det blev en periode, som blev helt fantastisk. Ja, altså jeg må sige, jeg havde jo 15 gode år i GOG, både som ungdomsspiller og ikke mindst som seniorspiller også, så der er ingen tvivl om, at jeg har nydt alle årene i GOG. Du blev en meget betydningsfuld spiller og en meget, meget dygtig fløjspiller. Hvornår begyndte du sådan selv at fornemme, at du havde talent inden for håndboldsporten som spiller? Ja, det gør jeg nok først sent. Der er ingen tvivl om, at jeg som ungdomsspiller var dygtig og også lavede mange mål og så videre, men jeg spillede jo egentlig mest fodbold, og det var egentlig det, jeg gik mest op i, indtil jeg blev de der 16-17 år. Og så var vi til et stævne med de der, dengang det hed Unionshold, med Fyns Unionshold, og så blev jeg udtaget til, U17 eller U19 landsholdet dengang. Og der gik det sådan lidt op for mig, at det måske godt kunne blive til lidt mere end bare hygge. Men var der også et stort talent på fodboldbanen for dit vedkommende? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at jeg da på det tidspunkt var en af de bedste angribere på Fyn dengang. Men ja, jeg havde også håbet lidt på at komme på noget U16-landshold og U18-landshold dengang. Men det glippede, og så kom jeg på håndboldlandsholdet i stedet for, så var det ligesom om, at når man så var det måske den vej, jeg skulle gå. Det var et hint, jeg fik der. Hvad var du så som fodboldspiller? Og var du også venstrefløj hele vejen igennem som håndboldspiller? Jeg var venstrebenet angriber. God med hovedet, god teknik, god sparkteknik og også hurtig dengang. Så jeg synes jo, jeg lavede en masse mål på fodboldbanen, når jeg fik chancerne. Lidt ligesom på håndboldbanen også. En god afslutter. Jeg var jo venstrefløj det meste af min karriere. Som ungdomsspiller spillede jeg nu egentlig mest bagspiller. Jeg spillede egentlig ikke ret tit fløj som ungdomsspiller, men ved Nygaard synes jeg var for lille til at være bagspiller, da jeg kom op på seniorholdet, så blev sat ud på fløjen. Og det passede vel egentlig meget godt. Jeg havde vel ikke helt størrelsen til at begå mig inde ved de helt store drenge. Men det blev vel en fantastisk tid i GOG. Hvordan var det at sådan lige pludselig skulle op og debutere på det første seniorhold, efter man har levet et ungdomsliv i GOG? Ja, men altså, jeg var da meget nervøs til min første kamp. Det var ude i SH-hallen mod Nyborg. En eller anden tv-kamp også. Så jeg fik da også dummet mig rigeligt i den kamp. Jeg kan huske, jeg lavede en dobbeltdribling. Og jeg var jo egentlig kun første års ynglinge på det tidspunkt, så det var jo et par år for tidligt. Men fik lov til at komme med og træne jo egentlig også næsten de sidste to år af min ungdomstid. Stort set kun med førsteholdet på det tidspunkt. Så jeg vidste jo godt lidt til det, og havde trænet med dem i et års tid, inden jeg fik lov til at spille kampe. Så det var meget specielt, også specielt fordi man jo har været i klubben som ungdomsspiller, så er det lidt noget andet, og det var det jo dengang, jeg rykkede op, der var det jo med stort set kun med egen avl. Jeg tror vi lige havde et par stykker udefra, men ellers så var det jo alle sammen spillere, der nærmest var født og opvokset i klubben. Så det var meget specielt også at vinde det første danske mesterskab sammen og pokalen med, ja, spiller, der var et par år ældre end mig, René Boritz og Ben Møller og Thomas Nygaard dengang, ikke? Og så havde vi de der lidt ældre med Niels og Søren Kildelund, Hans Groth og
og dem, som også alle sammen var udefra. Ja, enten Gud Nora eller Gudbjerg. Ja. Og det blev til mange titler, så vidt jeg husker, i den periode, du spillede, der blev det til 3 Danmarksmesterskaber og 5 pokaltitler. Altså, hvorfor den enorme succes? Jamen, jeg havde et godt hold. En god træner i Ben Nygaard, som stillede store krav, som måske var lidt atypisk dansk på det tidspunkt. Og så et godt kammeratskab uden for banen. Der var en god blanding af, tror jeg, både af noget erfarenhed, og så noget ungdommelighed også, som kunne give lidt gang i gaden også nogle gange. Så der var et rigtig godt mix på det tidspunkt. Vi kommer til andre store klubber, du har spillet for, men var GOG ligesom ryggraden i din håndboldopdragelse, som du kunne videreføre til de kommende klubber? Ja, men det er der ingen tvivl om. Masser af højt humør, men også sammensat med hårdt arbejde og seriøs træning. Det er noget, jeg har videreført, både som spiller, men ikke mindst også som træner i min karriere. Og efter GOG, så skulle du så til udlandet, og det blev Dormarken. Hvorfor? Jamen, dengang var det jo lige der, hvor den der Bosman-sag var kommet, hvor at man måtte arbejde frit inden for EU. Inden der måtte man jo kun have 2 udlændinge i tysk håndbold. Så der blev det åbnet op, men fløjspillere var ikke dem, der stod i allerhøjeste kurs. Og så fik jeg et fint tilbud, og synes det kunne være sjovt at prøve. Og på det tidspunkt spillede René Borit og Claus Jakob Jensen, som jeg spillede sammen med i GOG året forinden. Så der var også lidt tryghed i at tage ned, der var nogle danskere, man kendte på forhånd. Så derfor blev valget egentlig på Dormarken. Jeg kunne godt have valgt nogle andre klubber, men det var sådan lige det, der sådan tiltalte mig i forhold til også at finde noget tryghed, når man nu skulle ud første gang og ikke rigtig kunne ret meget tysk. Jeg mener, du har sagt en gang, at det var en rigtig god sæson, I rykkede ned, ja. men du havde en god sæson. Ja, en rigtig god sæson, endte som nummer 3 på topscorelisten, og havde en klausul i min kontrakt, at hvis vi rykkede ned, så var jeg fritstillet. Og det passede egentlig fint, så kom Kiel på banen og ville gerne have mig, og ja, altså det var jo og er jo stadigvæk, i hvert fald i Tyskland, den største klub, og hvis ikke i Europa. Jeg ved godt, Barcelona er meget større, hvis vi kigger sådan ud over, men altså for mig var der ingen tvivl om, at kunne komme ned og spille for 10.500 tilskuere hver gang. Derfor er Kiel for mig den største klub, man kan komme til, fordi der er det pres på hver gang. Og det var også 6 fantastiske år i Kiel. Ja, og du oplevede også mange mesterskaber og titler. Ja, og det er meget specielt. At vinde tysk mesterskab og komme ned på Rådhuspladsen og blive fejret af 20.000 mennesker. Og Kiel er bare en håndboldby, så det må jeg sige, det var en helt, helt vildt fantastisk oplevelse. Og så at få lov til at opleve det 3 gange, det sætter jeg stor pris på. Nu springer jeg lige frem i tiden, du siger, at jeg får en fornemmelse af, at Kiel er håndbold som Mekka. Er det stadigvæk det i dag? Ja, det synes jeg jo. Som jeg siger, Barcelona er jo som klub større. Det er der ingen tvivl om med deres fodboldhold og så videre, men at skulle vælge imellem, ville jeg altid vælge Kiel. Kontra skal ned og spille for 200-300 mennesker i en kedelig hal, og du er sikker på at vinde kampene. Så er det en lang fed oplevelse at spille for 10.250 tilskuere hver gang. Så for mig ville jeg altid vælge Kiel over Barcelona, hvis jeg skulle vælge en af de 2 klubber. Og i den der fantastiske periode, du var i Kiel de 6 sæsoner, der oplevede du også at komme ud og spille en masse europæiske kampe. Du var med til at vinde EHF-koppen og var også i Champions League. Der har jo også været store højdepunkter. Bestemt. Nu spillede jeg desværre ikke begge finaler i EHF-koppen, fordi jeg var periode, hvor jeg var skadet, men der er ingen tvivl om, at Champions League-finalen vil stå som en kæmpe oplevelse, og som vel nok også den største skuffelse i min karriere, fordi at vi over de 2 kampe egentlig var det bedste hold, men vi mødte et rigtig godt Barcelona-hold, der lige var.
lidt mere rutineret og lige have stået i de situationer lidt mere, end vi andre havde. Ja. Kan du sådan trække en kamp frem som spiller, som du synes, det var lige lidt ekstra end alt andet? Ja, der er ingen tvivl om, at pokalfinalen i 2000 mod Flensborg, fordi der også på det tidspunkt var 5 eller 6 danskere i Flensborg, og jeg var lidt alene i Kiel på det tidspunkt. Og da vi vinder 26-25 efter omkamp, og jeg scorede 13 mål i den kamp, så var det lidt fedt at være dansker efter der. Så det er en kamp, som altid vil stå som et kæmpe højdepunkt for min spillerkarriere. De mange flotte år, du havde som spiller i GOG og i Kiel blandt andet, det betød også, at du var på landsholdet i en del år, spillede 148 landskampe og scorede et hav af mål, små 600 af slagsen. Det var da også dejligt at spille i rødt og hvidt. Ja, men det er altid en ære og en fornøjelse at spille i rødt og hvidt. Det er det også i dag, for de spillere, der er med i dag. Det er jo det, du, der på et eller andet sted er det ypperste for dig, når du løber rundt ude i hallen. Så vil man rigtig gerne på landsholdet repræsentere sit land. Så jeg er meget stolt af at have fået så mange landskampe. Knap så stolt af, at vi desværre ikke var bedre på det tidspunkt. Nej, hvad var det, I manglede? Fordi I kunne ikke lige få nogle medaljer den periode. Nej, altså først og fremmest manglede vi fysik. Vi kunne ikke være mere fysisk med de helt gode hold. Og så manglede vi også kvalitet på spillerne. Det er der ingen tvivl om, at på det tidspunkt havde vi ikke dygtige nok målmænd til verdenseliten, og det samme kan vi sige på markspillerne også. Der var vi heller ikke dygtige nok, og så i sidste ende manglede vi også en masse fysik. Nu nævnte du klubkampen mod Flensborg og Handewitt for lidt siden. Kan du så trække en landskamp frem, du stadigvæk husker tydeligt? Jamen, jeg bliver jo altid mindet om min 15 mål mod Grækenland, som har stået siden 1998. Og kvæg min tid som ekspertkommentator på TV2 også, jo, så bliver den jo nævnt. Og nu har vi haft det på kampe, og Mikkel Hansen har været tæt på at slå den. Ikke? Så den vil jeg altid huske tilbage på, og så synes jeg også, at vi spillede i 1994, første gang EM blev afholdt, bronzekampen, hvor vi spiller mod Kroatien og spiller en rigtig god kamp som hold, og mig selv også, og taber desværre uheldigt med et mål der. Ja. Du har jo stadigvæk landskampsrekorden med hensyn til mål, scoret i en kamp, 15 mål mod Grækenland, som du nævnte. Nu springer vi lige frem til i dag. Hvad hvis Mikkel Hansen har scoret 14 mål i en kamp, eller Mathias Gisler, der mangler 5 minutter, tager du dem så ud? Nej, det gør jeg ikke. Nu vil jeg sige, nu har jeg også haft dem så mange år, hvad er det, 23 år nu efterhånden, så det gør mig ikke så meget, hvis den bliver slået. Man kan sige, at jeg har nyt godt af den nu, og så gør det heller ikke noget, hvis der er en anden, der tager den. Du er venstrefløj, og jeg har jo set mange imponerende kampe, præstationer, du har spillet både på klubbasis og på landsholdet. Og det, der under mig, det var det der fantastisk gode håndboldskud, du havde fra fløjen. Altså, hvordan lærer man det? Ja, øvelse gør mester, ikke? Det er ikke noget, der bare kommer af sig selv. Det kommer af mange timer, mange frivillige timer i hallen eller i haven, eller hvor man nu kan finde sted. Jeg var så heldig, at jeg havde 2 små brødre, der også spillede håndbold. Så vi udfordrede jo hinanden, og de fik lov til at være målmand rigtig mange gange. Og så selvfølgelig også tag cyklen til Gudme på de dage, hvor der ikke var håndboldtræning, og håb på, at det, der hedder halv tre i dag, var ledigt, så man kunne få lov til at gå derind og skyde lidt, eller udnytte de 5 minutters pause, der var mellem de næste hold, der skulle træne. Så det er jo at bruge den tid ekstra på detaljerne, blive en halv time efter med træning og tage en målmand og få lov til at skyde på. Det er nogle af de ting, som har gjort, at jeg måske kunne lige skyde lidt bedre end så mange andre. Ja, fordi bitte små detaljer, det kan man vel ikke nå i en normal træningslektion? Nej, det kan du ikke. Det giver din træner der heller ikke altid lov til. Så det er jo noget, du skal gå og finpudse på egen hånd. Men var det noget, du gik som lille knægt der som 13-14-årig og gik derude i hallen og prøvede, eller derhjemme i hallen og lege med det der skruekast?
Ja, ja. Det har jeg brugt rigtig meget tid på. Så der, det er ikke noget, det bare er faldet ned i turbanen. Så det har været hårdt arbejde at lære de ting, og som jeg siger, mange frivillige timer på at bruge tiden på at lære det. Du var en fremragende fløjspiller. Det var Lars Christiansen også. Vi har haft dygtige fløje også op til i dag. Hans Lindberg, Lasse Svan og Landin og så videre. Jeg kunne nævne flere. Eckert. Hvorfor har vi haft så mange dygtige fløje gennem mange år i dansk håndbold? Jamen, jeg håber da lidt, at det kommer af, at Lars og mig har gjort det rigtig godt i en lang årrække, at folk måske har siddet derhjemme og kigget og fulgt med, og der måske er nogle unge spillere, der har sagt, at nej, jeg vil også være fløjspiller, og vi derigennem har fået en god tradition eller på fløjene. Vi havde også Søren Stryger og Christian Jermin tidligere, og nu har vi så Emil Jakobsen og Magnus Landin, Kasper Mortensen også være at nævne sammen med Anders Eckert. Så jeg tror, vi har en god tradition for, at det faktisk er fedt at være fløjspiller, i hvert fald i Danmark. Og så er vi også dygtige til at når de ungdomsspillere giver dem tiden og muligheden for at lege sig til mange af tingene, og sørge for, at vi derigennem lærer tingene ved træning, og så er det også vigtigt at have nogen at se op til, og se på nogle skudformer osv., man kan tage med hjem og prøve at træne til med. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig her, mange år efter, at du var spiller på topplan, var du en seriøs spiller? Altså, du har jo selv trænet meget, har vi lige fået at vide af det der skruede kast, at du laver fra fløjen. Fordi der er en interview, der for mange år siden der i 90'erne, der virker du til den meget afslappet og tog måske lidt løs på dig. Altså, var du en seriøs spiller? Ja, altså det var jeg jo. Måske ikke altid med det, der hedder løbetræning. Der var jeg måske ikke den, der stod først bundet med løbskoene bundet, og heller ikke den, der kom først i mål, og gik der også i byen med mine kammerater og så videre. Dengang var der jo ikke så mange kampe, så der var det lidt nemmere at få det passet ind. I dagens program er det jo langt sværere. Så jeg synes jo, at jeg var rigtig seriøs omkring det, der hedder at træne håndbold, men det er uden for håndbolden, der var så måske, som du siger, lidt mere afslappet end så mange andre. Ja. Er der nogle personer, som har betydet meget for dig som spiller? Ja, der er ingen tvivl om, at den træner havde Kiel i Noka Sertorucic, som nok fik banket noget mere disciplin ind i mig, end jeg havde. Og så på det tidspunkt var jeg så heldig at spille sammen med tre af verdens bedste håndboldspillere i Stefan Løfgren, Magnus Wieslander og Staffan Olsson, som jeg lærte rigtig meget af, også personligt, på hvordan man begærter sig på et hold og opfører sig over for sine holdkammerater osv. Så der er ingen tvivl om, at de tre har haft en kæmpe betydning for mig, både som spiller, men også som person. Der blev arbejdet meget seriøst i GOG og Kolding. Det var jo ligesom topklubberne dengang. Var det helt anderledes at være tysk håndbold? Ja. Der er en langt større disciplin. Der bliver hårdt arbejde værdsat noget mere. Og der er også en anden straf for ikke at gøre det godt, så der, hvor vi i Danmark, jamen, så tager vi alligevel bare hjem, og så forsøger vi at gøre det bedre næste dag. I Kiel er der, eller i Tyskland er der en kontant afregning for ikke at præstere ordentligt. Så det er, der er en kæmpe forskel. Forskellen er blevet noget mindre nu. Disciplinen er udfaset meget i forhold til dengang jeg var spiller. Men træner du mere i Tyskland, som du træner i GOG for eksempel? Nej, altså jeg egentlig prøver altid bare at lave min egen stil. Selvfølgelig tage nogle af de ting med, jeg har lært. Jeg har også lært, at jamen, det betaler sig at træne hårdt. Jo bedre du træner, jo bedre spiller du. Sådan er det. Så det er en af de ting, som jeg har taget med mig. Men derfor skal der stadigvæk være plads til et smil på læben, og der skal også være plads til lidt sjov ballade. Ellers så bliver det for surt. Og det er jo forskellen. Det er, dengang jeg spillede, der var der ikke rigtig plads til sjov ballade i Tyskland. Det er blevet en lille smule bedre. Men der er de sådan noget mere, lidt mere stive i det, end vi er i Danmark i hvert fald. Det har du spillet på for eksempel i GOG eller i Kiel.
Hvis I var i topform i dag, kunne I spille lige op med de bedste i dag, eller er der sket sådan en stor udvikling? Vi vil ikke have en chance. De er spillet i dag er meget hurtigere. Det går meget hurtigere på i mandspillet. Fysikken er også meget meget større nu. Der er meget mere fokus på det. Dengang styrtræning vi også en lille smule, men på slet ikke på samme niveau som man som man gør i dag. Så der er ingen tvivl om at de spillere der er i dag, hvis vi skal tage dem enkeltvis, så er de bedre end vi var dengang. Men efter en fantastisk karriere i GOG og i Kiel blandt andet, så valgte du så at tage til Base Danmark, og det blev som spillende assistenttræner i Viborg. Hvorfor kom den lige der? Ja, men det var fordi, at jeg godt kunne tænke mig at gå trænervejen, og fik et godt tilbud om at få lov til at komme hjem og arbejde sammen med Ulrik Wilbæk på det tidspunkt. Og det synes jeg kunne være spændende. Han er jo på det tidspunkt var jo sådan været på damelandsholdet og kuren og gjort det rigtig godt der og kunne være spændende at gå og suge lidt til af hans måde, hans lederegenskaber og så videre. Så derfor valgte jeg at tage hjem, og mit knæ på det tidspunkt var heller ikke længere så godt, at det kunne holde til så mange hårde kampe som i den tyske Bundesliga. Nu har jeg så siden vist, du er jo en fremragende håndboldtræner, men hvad siger du til, at jeg følte dengang, at du skulle gå trænervejen, lå det i kortene? Jeg synes ikke, det lå i kortene, at Nicolai Jakobsen skulle være træner. Nå, men det synes jeg altid selv, det har. Som jeg siger, jeg har ikke mødt nogen. Jeg har ikke spillet med nogen, eller heller ikke mødt nogen træner. Jeg synes, der var dygtigere end mig selv på spillet. Så jeg synes jo altid, at jeg var et skridt foran, også som spiller, og det synes jeg også tit, at det lykkes for mig som træner at være et skridt foran rent taktisk og tænke håndbold. Så spørgsmålet er jo så, om man kan overføre det, om man har lederegenskaberne og så videre til også at kan føre et hold så langt. Det var jo det, jeg var mest nervøs for, sådan rent håndboldmæssigt. Der var jeg egentlig ikke særlig nervøs. Der kunne jeg jo hurtigt se, at jeg var et skridt eller to foran mange andre. Hvordan var det så at være spillende trænerassistent? Det var alligevel en anden opgave. Ja, og det var da også lidt specielt, men det jeg synes nu egentlig, det gik fint. Ulrik smuttede jo desværre efter et år. Der blev han dansk landstræner for herrerne på det tidspunkt, og så fik jeg heldigvis godt samarbejde med Søren Hildebrandt. Og var jo egentlig mere assistenttræner, end jeg spillede. År 1 spillede jeg en del, år 2 spillede jeg stort set ikke, og i år 3 spillede jeg også en del, men ellers så, specielt år 2, var jeg jo nærmest kun assistenttræner. Nej, for i moderne håndbold, der kan man jo ikke både være topspiller på et førstehold og så assistent? Eller kan jo, man det synes jeg nu godt, man kan. Det kommer an på, hvilke roller man bærer og så videre, men det synes jeg egentlig godt, man kan. Er man dygtig nok til det rent håndboldmæssigt, så skal spillerne nok lytte til dig. Og da du så var assistenttræner i Viborg, hvad var tankerne? Gik du sådan og spekulerede på, skal jeg nu ud og være cheftræner, eller skal jeg lige have en god oplæringsfase, hvor jeg skal over i en anden klub og være assistenttræner? Eller hvad var dine tanker der i Viborg? Ja, men jeg havde flere muligheder. Jeg havde også muligheden for at komme ud og blive cheftræner, men fik et spændende tilbud fra Bjerringbro Silkeborg sammen med Carsten Albrechtsen og Ben Nygaard, min gamle træner, om at starte det op. De havde igennem mange år ligget sådan og rykket op og ned, og nu havde Jyske Bank og Grundfos besluttet sig til at ville gå ind i det, når man havde slået nogle klubber sammen. Så der var et spændende stykke arbejde der med at få kørt den klub op til toppen af dansk håndbold, og det synes jeg egentlig kunne være spændende, og jeg kunne få lov til at gå sammen med nogle dygtige mennesker, som jeg kunne lære af, og det satte jeg egentlig højere end selv at komme ud og stå med det samme. Det havde egentlig ikke noget, jeg havde ikke nogen sådan travlhed med at skulle ud og blive cheftræner. Lige nu og her, jeg synes tit, der er mange, der gør det lidt for hurtigt, uden at få basistingene med os. Det er bare med at være spiller og så gå over og være cheftræner, det er ikke bare sådan lige, der følger mange ting med, som ikke kun har med håndbold at gøre.
Og det var også en fin overgang, det at være professionel håndboldspiller, og så blev spillende trænerassistent, og så kun assistenttræner. Det var også en god plan. Jamen, jeg er meget tilfreds, som min trænerkarriere er forløbet. Jeg synes, jeg har taget det med ro og valgt og gøre det i et godt, fornuftigt tempo og få lært de ting, der skal læres, sådan som man også står bedre rustet til det. I den oplæringsfase, du har i Viborg og så også i Bjerringbro Silkeborg, er det da sådan en fornemmelse af, at det er trænervejen, du vil gå? Det er ikke sådan, du på noget tidspunkt siger, ej, det var sjovt at være spiller. Jeg skulle ud af håndbolden. Nej, altså, man skal gøre det, man er god til. Og for mig er det her med at have med håndbold at gøre. Om det så ikke havde været på det niveau, jamen, så var jeg nok flyttet hjem til Svendborg noget tidligere, og så havde jeg arbejdet ude på ordskolerne, som jeg havde været på, inden jeg tog afsted. Så jeg var nok endt i håndboldmiljøet alligevel, om det så havde været på den allerøverste hylde. Det vidste jeg ikke dengang. Men så er jeg lavet noget andet med håndbold. Men i 2012, der blev du så udnævnt som cheftræner for første gang. Det var Aalborg Håndbold. Var der ikke lidt sommerfugle i maven, og lige pludselig nu var du cheftræner for første gang? Jo, det, sådan er det jo i Danmark også. Der er jo masser, der er hurtige og kloge nok til at sige, jamen det er klart end aldrig, og det er for stort et spring, at skal op og have med en klub at gøre, der skal kæmpe med om de øverste pladser. Men jeg synes, jeg var godt rustet, og jeg vidste, at mit håndboldhoved, det var godt, så jeg var egentlig ikke så nervøs. Så er det altid det der med, at man kan få det overført fra hovedet til spillerne, og spillerne køber ind på ideen, men der tror jeg også, mit væsen og min person er sådan, at spillerne også godt kan lide den måde, at jeg er leder på. Ja. Og Nicolaj Jacobsen, den her udsendelse har handlet om dig mest som spiller. Nu er vi sådan gået i gang med din trænerkarriere, og det er det, vi skal snakke om i vores næste udsendelse næste uge, hvor du kommer tilbage i vores studie. Det glæder mig til at snakke med dig om. Så kære seere, i næste uge, der har jeg også Nicolaj Jacobsen ved min side, og naturligvis, der skal den udsendelse handle om hans videre trænerkarriere, og blandt andet også som håndboldlandstræner for det danske håndboldlandshold. Så jeg har blot at sige tak for nu, og på gensyn i næste uge. Vi ses.